New Yorks største bydel, Brooklyn, har altid været kendt for at huse prisvindende forfattere. Nu gør den sig også bemærket med sin årlige bogfestival. Det er 6. gang, der er Brooklyn Book Festival i år, og det er allerede blevet en af de største på USA's østkyst. Der er 260 forfattere, der optræder, og rigtig mange af dem er faktisk her fra Brooklyn. De ynder selv at kalde sig for New Yorks litterære hovedstad. En af de Brooklyn-forfattere, der deltog i år, var indisk-amerikanske Jhumpa Lahiri. Hun modtog festivalens ærespris, og hun har tidligere modtaget Pulitzerprisen. Walter Mosley var et af de andre store trækplastre. Han er især kendt for sine kriminalromaner med den hårdkogte detektiv Lizzie Borden. Og Craig Thompson signerede sin nye graphic novel for sine mange fans. I know. I forbindelse med festivalen, så sker der rigtig mange ting her i Brooklyn. I dag er der for eksempel 40 års fødselsdag i boghandlen her bagved i Park Slope, hvor Paul Auster og Sil Hustved og Safran Foer og Nicole Kraus vil læse op lige om lidt. Det har de så lagt over til kirken herovre bag os, fordi de regner med, at der kommer rigtig mange. My name is Jonathan Safran Foer, and it's an honor to read after. Ved oplæsningen i Park Slope, der fortalte Jonathan Safran Foer, hvordan Paul Auster havde overtalt Foer og hans kone, forfatteren Nicole Kraus, til at flytte til Brooklyn for 10 år siden. Det viste sig at være en bydel med både god mad og kultur, så det har de ikke fortrudt, fortalte han.